Hej, mit navn er David. Jeg er 23 år gammel, og jeg fik lavet RELEX maveoperationen i København, Danmark. Og det er 1. august 2017, jeg fik lavet den. Det er nu 11 måneder siden, og jeg vil gerne lave den her video for at forhåbentlig gøre dig klogere på dette valg af operationen, hvorfor der er, hvilke konsekvenser du kan forvente af den, og hvad der kan gå galt med den her operation. Jeg kan selvfølgelig ikke stoppe dig ved at tage den her operation, men måske kan du tage et klogere valg. Det kan selvfølgelig gå godt med den her operation, men det kan også gå virkelig ned ad bakke og virkelig give dig permanente konsekvenser ved operationen. Det er en envejs operation. Du kan ikke gå tilbage i tiden, du kan ikke ændre på det her. Det er, når du har gået igennem, og de har skåret i dine øjne, jamen så er det sket. Så før operationen, der havde jeg minus 0,75 på begge øjne, og jeg blev fortalt, at jeg var den perfekte kandidat til den her operation. Jeg blev også fortalt, at mine komplikationer de vil forsvinde over tid, og det vil gå op til måske 6 måneder, og så er de væk. Her er jeg dog laver en video nu, og vi er på 11 måneder. Jeg blev aldrig fortalt heller, at der vil forekomme flyder på øjnene, og det kommer mere ind i her senere. Jamen, selve operationen, den var meget hurtig, meget let og enkel. Den kan godt virke skræmmende, men jeg kunne kun mærke en lille prikken ved det ene øje, og det var det. Når operationen den var færdig, som går meget stærkt, så havde jeg taget syn, og så skulle jeg hjem og sove bagefter med en sovepille. Selve operationen er overhovedet ikke slem. Det er først de næste flere måneder, du begynder at opleve problemer, hvis du selvfølgelig er uheldig. Nu er jeg så på 11 måneder efter denne operation, og jeg oplever tørre øjne, jeg oplever sløret syn, jeg oplever bygningsfejl, så nu er jeg forekommet på det ene øje, som jeg aldrig har haft før. Og jeg oplever det, der kaldes glare, starburst og dobbeltsyn. Jeg har også begyndt at få flyder i det ene øje nu, hvilket jeg aldrig har haft før. Og jeg kan garantere dig, at disse komplikationer som glare, starburst og double vision, de er langt værre, end hvad du bliver fortalt, både til, når du bliver tjekket, og hvad du læser og ser billeder på nettet. Det er ikke særlig sjovt at have, og især når du har det i flere måneder, måske i resten af dit liv, nu må vi se. Så hvad er det, jeg vil gøre nu til at gøre det her? For det første så gav lægerne mig nogle steroiddråber, jeg nu har taget i et par måneder, dog så er ikke noget fremskridt. Jeg har også fået nogle ekstremt dyre øjendråber, der kaldes Icavis, som jeg tager. Jeg vil sige, at de har hjulpet en del end før. Og så tager jeg, nu er det, jeg så søger specielle kontaktlinser til øjnene, som jeg har læst gode ting om. Det er nogle, der hedder Skrill lenses, som jeg nu vil forsøge at prøve. Jeg vil bare være ultra glad, hvis jeg kan få nogle kontaktlinser eller briller, der kan gøre, at jeg kan se normalt igen. Flyderne forstår jeg ikke rigtig kan gøre noget ved. Dog har jeg kontaktet en øjenlæge indenfor, som er specialist inden i de her flyder, og måske kan få en laser til at fjerne dem. Nu må vi se. Alternativet er en meget, meget farlig operation, hvor du tager væsken ud af det ene øje, og så tager det og så replacer den med det andet, som jeg overhovedet ikke tør at gøre nu, efter alle de her problemer fra den operation. Så konklusionen på den her operation, jeg vil sige, at det er overhovedet ikke pengene værd. Fra min egen holdning, lad være med at gøre det. Og jeg vil betale et meget større beløb til at gå tilbage, til at få mine gamle øjne tilbage, end hvad jeg nogensinde betalte til den her operation. Jeg føler, at jeg har betalt en kirurg til at ødelægge mine øjne, som nu er en permanent løsning. Jeg kan ikke stoppe dig fra at lave mine fejl, men forhåbentlig kan du lære af mine fejl, og så tage et klogt valg fra den. Det er min historie. Jeg håber, du har fundet det værdifuldt, og så håber jeg, at du laver et klogt valg.